MT'eren er en gammel model. Og den består af aftrækkerhus med kolbe, buffer, fjeder, styreramme, pipe, optisk sigte, bundstykke, slagbolt, ladehåndtag og magasin. Vi starter med at placere buffer i fjeder. Jeg har ikke fået den ind her. Nej, det er nok heller ikke let for dig, kan jeg se. Så prøv lige at starte med at putte fjederen ind i kolben. Færdig. Hvor er du aftjent værnepligt? Det har jeg ikke nogen steder. Ja. Altså, prøv at se på mig. Hvordan kan du gøre det så hurtigt så? Der er jo få komponenter, ja. Jeg synes, det er lidt gav sig selv. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Kan du gøre det igen? Ja, jeg kan bare godt lide at samle ting. Sådan, færdig. Anden klassen.